Hvad så, Tuben, man? Vi går lige sammen med Feberdrengen her, gør det. Fredflex vlog. Jeg skal til København i dag, og jeg skal lige... det er først i aften, jeg flyver eller sådan noget der, fordi der var ikke lige senere fly end det. Eller det var der, men jeg gad ikke betale så meget for det. Men jeg skal ind til Styrdommer lige nu her, fordi så chiller lidt med dem. De er i Aalborg og hygger lidt. Måske lige få en fyraften, fredagsbar eller sådan noget der. Så det finder ud af. I hvert fald, jeg skal til København, og jeg skal til meetup i Elgiganten i morgen. Og så skal jeg også til Odincon om aftenen, så det tænker jeg at vlogge lige her i weekenden. Så det håber jeg, det bliver fucking nice. Ej, hvor er I der? Jeg har lige meldt mig ind i fitness. Jeg er lige kommet fra træning af. Jeg har lige meldt mig ind i fitness world. Jeg kan se det, kan se det. Jeg er medlem. Jo, og længere kommer du heller ikke. Det er nok rent nok. Hej Sebo. Hej. Dansen. Jo. Do it. Hey. Det er for sjovt. Ja. Oj, jeg kan stadig. Fucking way. Hvad er det for noget, altså? Ja, det er det. Hvad optager du? Ja. Fedt. Hej vloggen, og velkommen til. Det er Stev, der optager, fordi Stev er en kameramand. Det er det nye. Nå, jeg skal til at smutte nu, Shane. Skal du ud? Jamen, jeg skal til København. Det bliver fedt. Ja, så skal jeg ikke være her med. Du kommer snart igen. Jeg vil... Nej, du må ikke gå. Nej. Nej. Shane. Nej. Alright, jeg kommer til København nu, Københavns Lufthavn, så det jeg skal nu, det er, jeg skal hjem til mine bedsteforældre, hvor jeg skal overnatte der. Der er til igen i morgen tidlig, så ja, yeah. Så skal jeg ikke skære så meget mere i aften, jeg skal bare lige have lidt aftensmad og sådan noget shit der, så det er bare lige hygge lidt med mine forældre, bedsteforældre, så det skal nok blive sjovt. Alright, jeg er lige kommet på toget fra Rungsted station af, Rungsted kysten. Jeg skal til igen nu, og der regner lidt i dag, så jeg tror ikke, der kommer så mange igen, men jeg kan blive overrasket. Har du også vlog med? Jamen, jeg har vlog med. Hej vlog. Nå, men jeg er ankommet til igen, men vi sidder og streamer herfra. Chatten, de er... De er på et eller andet. Hvad så, boys? Så klokken er sådan cirka 12 lige nu, så folk er lige ankommet, men ja, jeg glæder mig til at se, hvad der kommer til at ske. Det kan være, at det stikker helt af. Det ved man ikke, det ved man ikke. Vi ses, vlog. Jeg har fået en lort. Tak for lort, guys. Tak for lort. Det er så epic, det der. Så jeg har også fået vildt mange energidrikker, så har jeg fået en monster, selvfølgelig. Nej, det er fandme ikke. No! Somebody play Despacito. Jeg er lige blevet færdig med at streame, og nu skal Martin streame. Yes, man! Du fandt mig op på storskærmen. Hvad? Hvad laver du, mand? Hvad kan du se dumt ud? Åh, mand. GG. Kom. Kom, hvor mærkeligt lyder bagfra. Hej. Det er Viola. Jeg optager lige til video. Hvad så, Viola? Er det til mig, det der? Ej. Det er næsten for fint, det her. Åh, oh, det er så, hvad det ikke vælter. Den blev vi nødt til at unbox. Til Jaxi Basse fra Viola. Ej, det var simpelthen for fint, det der, mand. Kan man ikke det? Ej, dobbelt indpakning. Ja, det kan du da. Hvad er det? Surstrømmen. Hvad er delen, Viola? Vil du ikke have en bid? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg ikke kan lide det. Tak for det, mand. Tak for det. Er der nogen, der vil have en bid surstrømning? Ny video. Er det lige før? Det er helt magnifikt. Jeg har fået donøret en Happy Meal. Det er faktisk min donation. Du tog den bare, Fev. Er det legetøj? Rød svin, mand. Er legetøj? Ski, socialdemokrater og naserøv. Legetøj? Tak, B, mand. Så lidt. Boom. Det bliver tid til cheeseburgeren. Ægte mukbang. ASMR. Helt op til munden med mikrofonen. Det er frækt, det der, Fev. Det er frækt. så nu rejser den sig. Nu rejser den sig. Mark, hvad kostede parkering? 230 kroner, mand. Det giver ingen fucking... Vi holdt her i 3-4 timer, og så koster det så meget, mand. Men i hvert fald, vi skal til Odincon nu og chillax der. Så vi skal måske lige have en lille øl lige hygge lidt. Der er ikke en Cocky One måske, det er den aldrig. Ej, det var fandme, der var smæk på det event, der var fandme mange, mand. Og jeg fik et win. Det gjorde Mark ikke, så jeg er officielt bedre. Det må jeg være. Fæv, der er Bruno-turnering. Skal du deltage? Ja, sgu da. Vi er kommet til Odincon nu, men vi kan heller ikke komme ind til jer, fordi vi har de her store kameraer med. De her. Men du har plan om at gemme dem, har du ikke? Jeg har faktisk en plan om at gemme tabagobjekts ud af. Og så i baglommen. Ja, ja. Og så... Ja, ja. Og så er kameraet så nede i bukserne. Business. Ja. Der er min Jacks herovre. Ja, men Jax, det er vloggen. Jax, du måske kan komme ud og vise, at du laver noget good content her. Det her, det er hvad der kaldes triple.
Og vi lige var i Bilka, fordi og vi skulle også, vi skulle på Carl's Junior. Vi skulle på Carl's Junior, men det var godt nok lort, fordi jeg havde bare 30 minutters ventetid. Kommer bare op til kassen. Der er 30 minutters ventetid. Bedre med mig. Med fastfooden her. På Fyn, men kæft. Fyn er ordentlig bistand. Hvorfor er jeres land så bistand? Ingen penge. Ja. Der er ikke noget at sige. Men jeg fik måneder nogen ind i Bilka, så det var ægte nok. Hvor min måneder ind? Hvorfor giver du mig ikke måneder? Du giver mig kun donationer. Giv dig 2.500, nu skal du slappe af. Nu skal du fandme ned og slappe af. Okay. Wow. For helvede. Du fandt mig op af vagt, mand. Er det din mors bil, eller hvad? Det er min mors. 0-100 på mig easy vis. Så har Fiver jo lige flottet sig. Vi er på date. Er det dig, der giver? Ja. Vi er næsten lige vågnet, vi lige fået noget morgenmad. Det var foran. Og prøv lige. Min finger lugter stadig sjovt fra i går, Fiver. Jeg tror, jeg glemte den op i din røv her i nat. Det tror jeg også. Den lugter lidt af majs. Ja, så det. Men vi fik nogle øl i går, så det var lige hyggeligt nok lige at sidde der og spille noget pool og sådan noget shit der, så det var hygge. Er du ondt i hovedet i dag? Ja, er du helt seriøst? Rigtig, rigtig ondt. Lagt du ikke også den der mori alene? Jo. Har vi det hele ellers? Nu er det hele. Ja, har vi ikke det hele? Popper, græshopper, som var det smarties. Og hvad der sker i Thailand, bliver i Thailand. Du ved, hvor du kan finde mig. Så hvad skal du bruge? Så hvad skal du bruge? Har været her endnu? Ja, hej nu. Hvad er der sker i Thailand? Vi er lige kommet ud på hotellet. Er du dum? Der er mange folk. The fuck is this? Hvad sker der, mand? Jeg vidste ikke engang, der boede så mange på Fyn. Hvad så, Fiver? Hvad så? Så bliver vi hentet af fars død nu? Mhm. Hvad er den? Skal du ud på lageret? Mhm. Jeg kommer senere. Møs. Ja, mig og Fiver, vi er lige sidder bare til lidt rundt. Skal vi over have sådan noget foder ned bagefter? Vi skal have sådan noget voldfoderen slik. Er det teknisk set overhovedet? Det er faktisk ikke mad. Det er voldslik. Det er slik? Det er bumsemad. Og mig og Fiver, vi bliver inviteret på sådan noget munchies. Skal vi lige prøve at smage det? Tror du, det bliver foderen? Fuck foderen. Vi har fået den her. Det ser fandme lidt ud, mand. Fuldstændig hjerne. Det er lige nu. Fuldstændig hjerne. Fandme foderen, mand. Og mine drypper. Hvad mener du? What? Jeg ondt i maven efter den der. Det smager fucking foderen, men fuck. Også bare mange kalorier, så man bare er helt død. Jeg spiller fucking Despacito på Monopoly. Despacito. Eller hvad fanden er det? Despacito. Despacito 2019 nu. Fuck, hvor er det dumt. Han er fuld meme, ham der. Jo, jeg ved ikke, hvilken sted du inviterer mig hen, men jeg har givet 60 kroner for den der lille bunke svinekød der. Jeg og så har jeg givet 35 for det pasta, eller 35 for fritterne. 330 for den her. 300? Du har givet 300? Det er lige så dyrt som mash, mand. Så mig, jeg er færdig med at spise, men nok kæft, det går nok. Jeg har mærkelig mad, det der fæv. Meme og froderen. Det kan godt være, men det var fandme. Du gav også 300 for en bøf. Har du gjort det ikke engang? 250. Jeg troede, det var 300, men nu har du bare blevet sat ned. Og vi er så færdige med at spise op. Det er sikkert taget 45 minutter eller sådan noget der. Så er der bare Despacito. Og så spiller han fucking stadig Despacito om der. Hvad fanden foregår der? Jeg tager nu. Hvad foregår der? Fæv? Ja. Fæv på fanden, hvad fanden? Ja. Skal vi ned til metroen? Ja, det er den her vej. Farvel, mus. Hej hej. Til Jackson skal hjem. Vi ses. Hej. Hej hej. Du bliver bare hængende. Alright. Jeg kommer ind i lufthavn nu. Jeg tror, jeg slutter videoen af nu, fordi jeg er sådan semi-træt. Vi fik ikke en skid søvn i nat, fordi vi gik først i seng kl. 4-5 stykker. Jeg vil tage min laptop op og se noget Astralis, fordi de spiller her mod Liquid her i aften. En finale, så det er selv i Odense, som jeg så ikke kunne se, fordi jeg skulle ligesom hjem. I skole i morgen, så tror jeg, at jeg vil se nu hygge mig lidt med det. Jeg skal være i 2 timer, så jeg skal nok lige ned og få købt mig en vand, men det er fordi, jeg lige vil lave en afslutning, fordi jeg putter kameraet i tasken, fordi fuck meget pis. Jeg gider ikke tage ud med mit kamera på toilettet, hvis jeg taber det bare i lokummet, og så begynder folk bare at mime på mig, fordi putter han taber også sine ting i vandet, men når man lige taber det i lokum, så er det selvfølgelig også vand, men det er bare lidt mere ulækkert vand, og så er det bare sådan lidt... I hvert fald, mand. Vi ses. Tusind tak, fordi I så med videoen, og så ser vi egentlig bare min næste, mand. Jeg håber, I kunne lide den vloggen, og hvis I gerne vil se flere vlogs, mand, så husk at smide et kæmpe, stort, fedt like i os. Ikke bare normalt like, stort, fedt, fordi store, fede mennesker spiser rigtig god fedtet mad. Og god fedtet mad smager godt. Dermed må det give mening at smide et stort fedt like. Jeg er enig. Vi ses. Hey.